Jeg hader biologi, faktisk. Sådan her. Opstarten eller hvad? På pikken. Den har pedo. Giv mig nu min pik. Nej! Jennifer har brug for sin Jeg Jeg skal lege med. Nu matcher vi Peter. Ja. Peter, tag pikken ned. Peter, jeg vil have min pik. Så lige sådan her. Den er godt nok lille. Wow. Ej. Jeg vil lige se billedet. Jeg har ikke taget et billede, jeg har optaget. Så vil jeg have nosserne. Ej, du kan godt hive babserne ud. Så vil jeg have nosserne. Ej, jeg kan få den ud på snaberen. Hvordan sætter man nosserne Jeg er sammen? ikke fræk, Louise. Jo. Hallo, hvordan sætter man nosserne sammen? Jeg ved sgu ikke, hvordan man sætter den også sammen. Her. Mine nosser! Ej, for... Prøv lige at filme mig med mine nosser. Nej, der var et stykke af. Hvad er det? Det er ikke. Mine nosser! Det passer ikke. Du har set mig lave matematik. Jeg har også set dig lave dans. Man kan jo ikke samle det igen. Hvor er nossen? Nej, vi prøver lige at samle den. Vi er totalt dygtige. Ja. Er det her ikke hjernen? Nej, hjernen er heroppe. Flot, det er hjerne. Det matcher. Han er også på film den anden del, hvor der faktisk er hovedet. Det ligner ægte menneske. Gør det ikke? Jo. Gør det ikke? Jo. Ad en tunge. Ej, undskyld. Ja, der skal sidde der. Skal den? Ja, den skal. Så prøver vi at samle den, fordi den her, den skal sidde sådan her. Okay. Ej, hvor er du ninja. Vi mangler... Ja, I'm Lunger. so sorry. Det her er i hvert fald ikke rygerlunger. Måske lidt. Hvad er det? Jeg ved det ikke. Det her det er hjertet. Ej, må jeg lige se hjertet? Mit hjerte banker for dig. Så vi sætte hjertet igen? Jo. Fuck, hvor er det her egentlig mærkeligt. Du er mærkelig, du helt venner sammen. Det er da fucking sejt. Så kan man lige sidde og nærmest sit eget liv. Afføring. Det lyder bare. Jeg finder lige pikken, ikke? Hvad kan man sige om den skide? Nu mangler vi kun en del. Insulin. Hvad er insulin? Peter, giv os tissemanden. Ja, værsgo. Mange tak. Da. Okay. Sådan. Skal jeg tage et billede med dig ved siden af den? Når jeg filmer. Ja. Nå, vel.